Blev hurtigt nødt til at gå fra hinanden, før vi begge mistede forstanden. Og der stod jeg med Nemesis i sin mod mig, mens jeg så på, hvordan hun langsomt forlod mig. Først da forstod jeg skæbnens plan, nu kunne jeg lære det, jeg burde egentlig takke damen. Men var sød og knust, helt væk i en rose, godt fortabt med. Så kom du, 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 du. Så kom vi, så kom Uruguay. Yeah. Love it.